Hej, jeg hedder Chris, og velkommen til Alt i Hobby TV. I dag skal vi lave en grafisk tegning som den her. Og så skal jeg vise, hvordan man kan lave den videre, så den bliver som denne her. Eller man kunne vælge at lave den om til sådan her. Og den kan man så lave videre som denne her. Så kan det se godt ud, når de hænger alle fire sammen. Jeg har fundet det her akvarelpapir fra Dalarone. Det er lækkert at tegne på akvarelpapir, og hvis jeg kommer i tanke om, at jeg vil give den nogle farver bagefter, så har jeg også muligheden. Og så har vi fået de her nye tusser hjem fra Mavi, og de er rigtig lækre, og der er i mange forskellige tykkelser, og de er vandfaste. Så har jeg skåret nogle kvadrater i lidt forskellige størrelser, som jeg vil bruge som skabelon til at tegne udenom. Så jeg tror, jeg tegner udenom den her første med en, der er 1,0. Og så vil jeg skifte lidt imellem dem. Sådan. Så flytter jeg den. Så den ligger midt i spidsen. Og herop. Så vil jeg tegne med en, der er lidt tyndere. Jeg tror, vi tegner 0,3. Og så skal jeg tegne den her streg og den her streg. Sådan der. Så kan jeg lige flytte ham. Og så skal de forbindes. De skal forbindes. Og den skal forbindes. Så har vi en kasse. Og så vil jeg bare lave mange kasser. I forskellige størrelser. Ja, nu har jeg jo så snydt lidt. Jeg har lige været i kopimaskinen og taget en kopi. Så vi tegner lige videre på kopien. Den er her. Og så vil jeg prøve at lave nogle af kasserne skraveret og sådan lidt forskelligt, hvad jeg lige kan finde på. Med alle de her forskellige tykkelser. Som I måske kan se, så trækker den tusserne lidt. Det er altså fordi, det er på kopikpapir, men det er fordi, jeg vil vise noget andet med akvarelpapir senere. Det kunne jeg simpelthen ikke få ind i kopimaskinen. Jeg tror, jeg stopper her. Og nu skal vi prøve noget andet. Nu har jeg fundet den frem igen, der var originalen. På akvarelpapir. Og så vil jeg prøve at lægge nogle farver på. Og det skal være akvarelfarve. Og jeg har noget vand. Jeg tror, jeg starter med at lave et gult. Så har jeg så lige snydt lidt igen. Jeg har været i kopimaskinen en gang mere, og taget en kopi af, at den er sådan her, og så vil jeg fortsætte med at male lidt på originalen. Sådan. Så lader vi lige tørre. Så blev den færdig. Her er de alle fire sammen, så kan man se forskellen, og det ser ret fedt ud, når man hænger dem op sammen på den her måde, synes jeg. Og det kunne have været alle mulige andre farver eller mønstre, man havde gjort det med. Men det er sjovt, og det er super moderne med de her grafiske former lige for tiden. Så det er bare med at komme i gang. Og så vil jeg gerne sige tak, fordi du brugte tid på Alt i Hobby TV, og jeg glemmer til at se dig igen. Og indtil da, så er der flere gode idéer på www.aldihobby.dk. Tak.